Fisker. Sådan der. Hej, hej, jeg er Ben1, og velkommen til det her Raft. Som I kan se, så har vi forbygget lidt mere. Shit. Hvad laver du, Dikke? Vi har inden forbygget et sejl her, og så har Dikke forbygget en ny research table. Jeg skal have den her tønde derovre. Og Lokke får fanget en masse fisk. Lokke får fanget fisk. Så vi kører bare. Så vi skal faktisk ind i bogen her. Og så det, man skal gøre, det er, at man skal smide en ting ind her og sige research, og så kommer tingene langsomt frem. Og det gør vi bare lige med alle de ting, nu de har. Og så skal vi også sætte tre. Bum, mand. Og så lærer vi lige rigtig mange ting i streg her. You learn table. Oh yes. You learn chair. Jeg vil rigtig gerne have collector-nettet der. Det vil jeg rigtig gerne have. Så vi skal lige lave et søm. Og en stor grill skal vi have lavet. En stor grill. Det er nok DG. Det er ham, der er eksperten i det. Så det er nok ham. Nu laver vi lige en masse andre nye ting her. Det er altså, en small surfboard. Det bedste, vi kan gøre med hensyn til de der net der, det er at sætte den langs hele vejen rundt. Ja. Så lige meget, hvad for en retning vi sejler, så samler den an. Men så skal vi jo faktisk også... Ja, så pludselig faktisk ikke være noget foran, som sådan. Du er bare helt vild med det der foran der. Foran. Altså i sidste afsnit, der satte du et flag for at sige, det der, det var foran. Jamen, det var bare lige for at se, hvad der var fronten, jo, ikke? Altså. Ja, så tænker jeg, vi kan jo bare spare lidt. Vi kan lave sådan en bred lift. Jeg lavede bare lige for at se, hvad der var fronten. For, ikke? Jeg kan fjerne det flag, altså hvis du generer det. Nej, bare lad det, være. Det er okay. Nej, jeg tænker, vi kan bare lave sådan en aflang... Så vi har et kæmpe område, hvor den kollekter. Hvis det giver mig. Ja. Nej! Ja, helt sikkert. Jeg har ingen idé om, hvad du snakker om. Nej, lille svin! Sådan der. Ej, jeg fik da en plank ud af det. Min point er, prøv at se nu. Det gør faktisk ikke noget, at kollekterne er sådan i midten, hvis vi vælger at udvide på et tidspunkt. Men vi ser, det kræver den... det kræver rigtig meget rope. Hej! Stik det sådan. Stik den! Kan en stik jer? Nej, okay, godt. Okay, en tømmerflåde lige foran os. Der, jeg fikser lige sejlet her. Vi har sejlet nu, ja. Så det vil sige, når vi har sejlet, så kan vi sådan styre båden, eller vores tømmerflåde, hen til ting og sager. Og det er nice. Det er rart i værme. That is very nice. Og jeg kan lave en enkelt net nu, så det gør jeg lige her. Du er første net. Det kan vi godt lide. Det er faktisk rigtig godt. Og den der. Skal vi lige have styr på det her? Så lige... Hvor fanden er den henne? Den er der. Ja. Hvad er gang her? Kan jeg ikke finde? Nej, nu er jeg fandme ved at dø af sult. Jeg har fået en høne. Du har fået en høne? Hvad har du fået? Jeg skal lige have den her fiskesang her op, så... Har du fået en høne, eller hvad siger du? Det ligner en høne. Okay, vi sejler. Hvad fanden er det, jeg har fået? Okay, jeg tager den her tømmerflåde. Er I klar, dreng? Ja. Du skal lige da tjekke nok på. Husk på, at lige snart du hopper op, så begynder den at synke. Ja. Og så kommer hajen og siger goddag. Ja. Der var lige den siden af. Sådan der. Og så er sådan en lille... Det er sgu da meget nice. Nå. Ja. Skal ikke stå og snak. Du skal bare åbne, mand. Hvad? Ikke noget. Men der var ikke rigtig noget i. Altså, jeg lagde mærke til det, der i den der. Der kan selvfølgelig være nogle blueprints og noget der, men det er sådan... Det er svaret til, der, hvad der er i tønderen, det synes jeg. Det er der i tømmerfløden, ikke? Men du kan godt være heldig, der er sådan lidt... Er I klar til at se, hvad det er, jeg har fået? Hvad er det, du har fået? Jeg sætter her foran. Nu ser jeg, hvad har du fået? Det er en lock-an! Det er en lock-an! Nej. Red DG! Død og levende! Nå, død og levende. Det er simpelthen det, er vores figur foran det, på bunden. Det er maskotten, det der. Ja. Det er maskotten. den kom lige der. Ja. Den kan man bare se. Så kan jeg stå herude, så ved man, at det herude, jeg står og fisker, for eksempel. Det er Lokkes plads. Hvor er Lokke han henne? Om han er ude ved anden. Hvorfor er det, at jeg har lige pludselig musik på, det gider det ikke? Sådan der. Bum, bum. Så fisker jeg det videre. Jamen, jeg skal faktisk bare, jeg vil gerne have lavet nogle flere net, faktisk.
Det var, jeg tager lige research her, og så kan vi lige smide en sten i også, nemlig. Hvad er det, det koster? Men er det tørst, ja. Det koster meget, mand. Jeg kræver sådan en stenspyd. Det kan jeg faktisk lave nu. Det gør det lige. Do it. Det gør sikkert mere ondt. Det må jeg, ja. Det må jeg. Ja, det er wooden arrow, jeg har lavet. Jeg troede, det var stenspyd. Kæft, hvor jeg spongur. Lol! Nå, så jeg kom til at lave nogle pile, åbenbart. Kan jeg så også lave en bue? Ja, det må man jo kunne. Ja, jeg tror faktisk, jeg kan lave stenspyd. Det tror jeg. Vi skal også bare samle nogle flere ressourcer. We need that shit, man. We need all those loot. All that loot. Ej, nu er det kraftigt med nat igen, altså. Ja, vi mangler altså noget lys her. Ja, jeg tror altså lige... Jamen, jeg har da sat sådan en lys en her. Det er simpelthen ikke helt, hvad det virker. Jeg tror sgu lige at pause min optagelse, til det bliver dag. Nå, det begynder at blive dag igen, og vi lige kommer op en ø. Og det fede øer, det er, at der ligger noget sand og clay og metal og sådan noget, der vi skal have fat i. Men først skal vi lige smide noget bacon til hegn, for at holde den beskidt. Jeg kaster ud. Ja, bare kast den helt til. Hvordan der? Så må vi se, om hegn går ind og tager den. Det skal bare være mega hurtigt. Ja, det yes, så skal vi bare... Ja. Gå ned, og så tager vi noget... Jeg fik noget clay der. Lok, holder du øje med hegn? Yes! Jeg gider stå bare. Hegn er der endnu. Ja. Den hygger, den leger. Den har det helt vildt. Den har det rigtig sjovt lige nu. Det går den bare, er rigtig bare... glad. Den lover med hælen. Den skal have lov til. Den skal bare hygge lov, lov til. Den skal bare hygge sig lige så længe, den har lyst til. Døde min krog, mand. Var det dog irriterende. Går stadigvæk og mokker i koma derude. Jamen sådan, så længe bare den hygger sig, altså. Jo, det er sådan. Sådan godt og hygger sig og mæt. Det er det vigtigste. Og har det rigtig varmt. Ja. Den har det rigtig godt. Den har det rigtig varmt. Hvorfor er det scrap og sådan noget der? Nu skal vi lidt længere ned her og kigge efter noget godt noget. Det er ikke fordi, jeg synes, I spiser meget. men det gør I. Det er også, altså vi er tre nu, ikke? Altså det... Ja. Der skal... Det er godt, at bare dig, der fisker for lidt, altså. Jeg kan også tænke lige, hvad fanden var det? Det var jeg mangler lidt mere til fiskestang. Jeg mangler noget palmeblad. Jeg svømmer lige lidt mere. Jeg har palmeblad her. Bare smid den. Jeg skal nok sige til det, så der er en hegn, den kommer. Den er færdig, Benny. Kom op. Sagen, så svømmer vi op af. Havde du palmeblad? Jeg har lagt med kisten. Nej, der ligger ikke nogen i. Jeg har da lige lagt ned i her. Nå, lad os se her. Nå, sorry. Jeg lagde i mit inventory. LOL! Meget inventory. Ja, fik du noget clay, Diggy? Det kan du tro, det gør jeg. Nå, jeg fik 6 sand og 1 clay, så jeg kan ikke lave en brick endnu. Jeg lægger det hele... Lokke, hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver han? Lokke? Ja. Er du ikke bange for, at hegn kommer, eller hvad? Jo, helt godt. Hvor fanden vil du af? Ja. Og jeg tror, den kommer hen og spiser også her. As. Og den der. Ej, det kunne være fedt, hvis den gjorde. Ja, det kunne være rart med noget hejmad. Nå, så skal vi lige sige farvel til ankeret. Det gør vi bare. Jeg fandt det scrap. Og så skal vi bare så kan vi lige tænde for at tænde, ja. Vi kan lige aktivere sejlet og lige sætte den til der. Tænder for sejlet. Hvorfor svømmer der fisk rundt i vores... Der er noget helt galt her, altså. Ja, gå ned med jer igen. Hvad? Der svømmer fisk rundt i nettet her. Sådan op på land. Eller ikke på land? Ja, jeg tror, det er en bok. Jeg prøver, kan ikke se det? Ej, hvor er det mærkeligt. Nå, vi skal lige have... Jeg ved, et hypet her, kan jeg se. Jeg tror, vi skal have lavet en paddel og få skubbet os selv væk. Jeg skal komme ikke rigtig væk. Det kan jeg heldigvis lave her. Så får jeg lige skovlet os væk her fra land. Så vi lige kommer væk herfra, så vi kan få noget mere loot. Der er ikke så meget loot her. Jeg lige lave nogle flere chester, så den midterste er den til fisk. Ja. Så kan I rode rundt i de andre valg, jeg slår det. Nå. Alright. Nå. Så kommer vi væk, altså. Nu skovler bare helt altså. Ja, på lige sådan der. Så ja, sådan der, så er vi fri. Ja. Så kører det. Så er det bare ude i verden igen. Var det midterste, der var mad? Ja, yes. Very good. Nu er det her ikke fronten mere. Hvad skete for det? Det her er ikke fronten mere, du kan se på fladet. Der er dem, der er den der fucking front.
Det her, det er fronten, ikke? Vi har også skadionsfigurer her, ikke? Ja, har du hørt, at vinden kan skifte, ikke? Ligesom at havstrømmen også kan skifte, ikke? Det magter jeg ikke, Jonathan. Jeg siger det bare, ikke? Jeg magter ikke. Men du kan bygge en front i alle fire hjørner. Det kan du selvfølgelig godt gøre. Det er lort, det kan jeg godt se. Hvad er noget lort? Hvad? Nu sejler vi jo... Vi sejler faktisk sidelæns med vores skib lige nu. Det er mere det, jeg tænker, ikke? Vi driver med strømmen, og sådan er det. Vi driver i hvert fald ikke, når vi har et sejl. Og så sejler vi i samme retning. Der er ikke nogen måde, man kan vende det på? Det er med det, jeg tænker. Nej, du driver bare den vej, strømmen går. Det er bare nede med nettet nu, fordi nu... Men det var derfor, vi skal have på alle fire sider, ja. Ja, det er for rent. Ah. Det er for rent. Sig mig, har I aldrig prøvet at sejle før? Jamen, jeg var ikke klar over, at den lige tog en vending, altså. Det var ikke klar over. Det er jo ikke rart. Kommer til at ske med en gang. Nu får vi noget mere loot, ja, ikke? Så vi bare samler op. Så tror jeg egentlig bare, at det, jeg fokuserer på, det er, hvor der vores platform er større. Men det er bare ikke så rart lige nu, altså, at den er så skæv. Det er bare ikke rart, altså. Burde jeg egentlig ikke kunne, hvis jeg gør sådan her? Så kan det være, at vi får den til front igen. Jo, det har også noget med, hvor strømmen i havet kommer fra, jo. Ja, det er selvfølgelig rigtigt noget. Fordi lige så snart du piller sejlet ned, så er det jo havstrømmen, der overtager. Jeg tror bare, at det med, i forhold til nettet lige nu, så hvad hedder det, har jeg placeret dem sådan, så at, det passer med, at vi sejler mod tingene, ikke? Ja. Men det kommer vi ikke til mere. Det gør vi ikke lige nu. Nej. Det vil sige, at vi skal sejle ind i en ny ø, for ligesom at blive skubbet... Og blive drejet lidt rundt. Ja. Hvis det giver mening. Det er lort, det her. Det kan jeg godt se. Jeg mangler for øvrigt... jeg mangler rope. Jeg har sgu da lige 7 rep her, du kan have lagt. Men det altså. Havde du... du havde noget clay inde af dem her? Jeg har lagt dem i den... Hvor fanden lagde jeg dem henne? Der, i den her. Så bliver noget vand, inden du dør tørst her. Gud, det gør jeg også lige med. Kunne du lige noget nyt vand, man står i gang? Fordi jeg er helt glad i det. Godt. Altså, der er altid nyt vand over. Så der er noget, der var noget clay her. Og så kan vi lige lave en... Så kan vi lave en wet brick her. Bum, den skal vi så sætte til tørring. Sådan der. Og så tror jeg snart, at vi kan gå i gang med at lave noget smeltery. Nice. Ja, ja. Sådan der. Ja, men det er smukt. Jeg fandt også en giant clam. Den ved jeg, den skal man bruge til at lave fuglereder. Jeg har også en her. Fuglereder, den ved jeg så ikke, hvad man skal bruge til. Det kan være, at man kan få lukket fugle til, og så kan vi skyde dem ned med bue og pil. Jamen, jeg tænker, at måske det var æg, man kunne få ud af dem, tror jeg. Åh, ja, det er nok. Men jeg ved det ikke, altså, ja. Det er kun DG, der kunne vide det. Jeg kan ikke huske det så langt, som jeg spillede det. Åh, sæt. Du kan ikke huske noget som helst DG, altså. Det... Ej, men prøv at høre, ikke, altså. Jeg gennemførte jo det her, ikke, altså. Ja, ja, og så kan du huske, du har gennemført det, altså. Det synes jeg kan ikke huske kraftedme så lang tid siden. Er det virkelig så gammelt, altså? Jeg synes bare... Nej, det er bare fordi, det er ikke fordi, det er lang tid siden, men det er bare... YouTube-wise, der er det bare lang tid siden. Ja, okay. Oh, shit. I forhold til, at du er en gammel mand, der ikke husker så godt. Nu kommer hej, hvorfor siger du ikke noget, mand? Jeg er sgu da i gang med den, slap af. Du har sagt det, mand. Hvad vil du gøre? Hvad du gør med skovlen? Vil du grave den væk, ja, eller hvad fanden? Prøv her, hvis vi nu stikker... Yeah, well, shovel its ass. Hvis vi nu alt som står og poker til den, så kan det være en dør. Ja. Og hvis den dør, ja, så skal vi bare ud og svømme. Egentlig være næste gang den angriber, der tror jeg sgu, at vi myrder den. Åh, vi har et skib derude. Et skib? Shipboy! Drenge! Fremad! Arr! Åh, det er godt, at vi skal have den. Vi piratiserer den. Det er min bøt. Så skal vi også være for somaliske pirater. Ja, det synes jeg også. For fuld smadret. Ja. Angreb! Har du fisket? Ja, fisket til der er der også er der ikke stadig fisk? Jo. Jeg spiser det bare lige lidt. Jeg tror bare, jeg tager dem, der står her på grillen, og lige prøver dem. Yes. Sådan, det er. Jeg styrer den der, så vil jeg lige forrette den op. Ja. Kør det. Det er rart.
Det er rart. Det er rigtig rart. Det er dejligt. Det er dejligt. Og det er rigtig dejligt. Jeg får rigtig dejligt. Jeg fik det hele. Hvem hopper ombord? Det gør det jo, Mark. Du skal huske at råbe ship ahoy. Kommer hej ned i... Arr, mateys! Hvad? Den synker allerede. Hvad sker der for det? Lige så snart man går på den, tror jeg, den synker. Nej. Er den ikke? Nej, det kunne nok tage kisten. Ja, I skal da endelig ikke tage sejlet ned overhovedet. Jeg er rollet af. Oh god, man. Sorry. Worst skibskammerater ever, man. Altså, vi hæppede jo på dig. Ja, vi havde så travlt med hæppe på dig. Hold øje med dig, ikke? Hold øje med hegen. Nej, hvad fik vi her? Vi fik noget blueprint antenner, og vi fik noget vine... Hvad står der? Vine goo. Og noget stik. Den er ikke færdig endnu. Den der... Et kelp. Jeg vil faktisk gerne lave med flere collectors, men jeg tror faktisk, det er vigtigt... To stykker. Der var sgu også lige to stykker glas. Nice. Jeg kan bruge det så. Det kan du bruge til, når du skal lave en avanceret udgave af det her vandhalløj her. Jeg tror først, vi skal have en smelter for at lave. Medmindre det er fatlaget glas, var det det? Ja, det er fatlaget glas. Åh, nice. Så kan vi lige... Jeg smider lige en researcherløj i sagen. Jeg smider en researcherløj i sagen. Hvis jeg må få lov at tage en sådan der. Lad os se, om vi kan få lavet noget nyt noget. Det kan vi. Vi kan lave Advanced Purifier. Wow, nice. Det er faktisk rigtig nice. Hvor er den henne? Ja, der er lidt mere vand i. Ja, den kræver faktisk ikke super. Den kræver så godt nok 4 glas at lave. Skal vi bare have et eller andet sand-agtigt et eller andet. Ja, jeg tror det, altså det næste vi skal have lavet, det er så en smelter, tror jeg. Og der kræver kun lige, at den der brick, den er betørret færdig. Så kan jeg smide den i researchen, og så kan vi begynde at kigge på at lave en smelter. Nice. It's very står du, nice. Står du og tørrer dine beskidte sten? Det gør jeg. I mit køkken. Det gør jeg det faktisk. Det lød så forkert. Prøv at høre, dine ene klodser, de holder din mad varm. Dine beskidte klodser i mit holder køkken. Holder din mad varm. Ja, okay. Så okay. Det er okay. Åh, der var en god høst der, var det ikke? Ja. I sejler skævt. Jeg kan ikke klare det, altså. Ej, det er også bare helt op at ringe, altså. Se det røde flag. Det var jeg peger forkert, ikke? Altså, det er forfærdeligt. Jeg tager kig tynde på det røde. Kig på det røde flag. Det er forkert, ikke? It's wrong. Og der var lige godt med loot der. Hold da op. Der fik jeg lige en ordentlig bunke shades der. That's very nice. Det var helt idiot. Se, hvorfor kaster vi os så tæt på? Hvad fanden? Klokke, så kaster du din fiskestang. Hvad? Du kaster din fiskestang lige foran mig. Nu kommer hegn. Nå. Hvorfor kan jeg ikke? Nå, jeg tror, den kom nu. Han var en snyger. En snyger. Den er lige røven af dig. Det var hisig. Hvorfor kan man ikke stikke den, når den svømmer lige i overfladen? Pisse til dig. Ja, det kunne faktisk være rimelig fedt. Det kunne være sjovt lige at se, hvad fanden skal den her for at for at vise sig sådan en bue der. Nu bliver det kraftigt mørkt igen. Ja, det skifter rimelig hurtigt. Ja. Er det noget indstillinger, jeg har sat til, eller hvad? Nej, jeg tror ikke, man kan pille ved det. Ja, det er da rigtig meget, det er tæerne, vi har så magt. Hele tiden. Hvor er buen henne? Sharp hook. Og scrap hook. Det kræver en balls, men det skal nok smelte, før vi kan lave det. Jeg synes bare, jeg har lavet pile. Ja. Stationary anker. Så vi kan faktisk godt lave et stationary anker. Der. Den kræver vine, goo og en bolt. Og du fandt en enkel der vine goo, der ikke gjorde det? Jo. Ej, nu kommer den fandme. Hej! Stik det svin ned. Du skal ikke hoppe ned til den, Lokke. Ja, sådan der. Vi fik den. Vi fik kraftet med hej, man. Jeg har hejkød, drenge. Stik det. Ah, mit spyd, der gik i stykker, mand. Så skal vi bare ud. Nu skal der lootes. Sejl ned. Sådan der. Spydet, det gik kræftet med stykker. Nu har jeg en hajmaske. Sådan. Ja, fræk, det er ikke en. Ja, du lugter lidt af fisk, ikke? Men altså, du kan lige prøve den selv her. Må lige sende den på. Med hajhovedet der. Så se, hvordan tager den på her. Må jeg se.
Du skal have inventory, så nede under inventory, der er sådan tre slots. Nå, det er smukt jo, altså for satan da. Beklager min... der er tynd der, han har. Min ånden lugter lidt, der er fisk der. Det beklager jeg, der er fisk. Du har lidt dårlig ånden. Der er godt, at han sidder og gav for fiske. Jeg tager den her. Nå, det var faktisk den episode, jeg håber ned. Hvis I gjorde, så husk at like, og hvis I gerne vil se mere Raft, så må I også huske at like. Vi ses. Hej, hej. Hej, hej, hej.